What are we doing? We are walking our little trip. Going for a little trip. The lads. I think where are we right now? At the site we booked in Sealand. Had a very nice pasta rib this night of the other night. It tastes very good. What have we been doing these days? Smoking a lot of weed and drinking some cocktails. And playing Wii Sports. And we be fair, psycho, I'm live up, go Michael to Jordan. Damn. Jeg var penge dansen hele vejen. Ekstra dyr, der er ikke en som mig. Se mig casual, der er ikke plads til dig. Se mig spas ud, der er ikke plads til dig. Jeg laver penge dansen hele vejen. Ekstra dyr, der er ikke en som mig. Se mig casual, der er ikke plads til dig. Se mig spas ud, der er ikke plads til dig. En til mig og en til dig. Hun sagde på, hvor du danser for mig. Vi laver penge dansen hele vejen. Fra side til side, hold kæft til tight. Gør lige som det passer mig. Hun sagde house er alt for nice. På en fest hos dig, du kan ikke sige nej. Sæt dig ned, der er en Pepsi Light. Jeg laver penge dansen hele vejen. Ekstra dyr, der er ikke en som mig. Se mig cash ud, der er ikke plads til leg. Se mig spas ud, der er ikke plads til dig. Jeg laver penge dansen hele vejen. Ekstra dyr, der er ikke en som mig. Se mig cash ud, der er ikke plads til leg. Se mig spas ud, der er ikke plads til dig. Spas ud, spas ud, spas ud, spas ud.